Hej, mit navn er Michael Skelmose fra Bevaringsforeningen for Landsbyen Nørretranders. Jeg lavede her for nylig en video om vinduesrestaurering, og i den forbindelse der nævnte jeg, at jeg også var i gang med et større vinduesprojekt. Og det er det, der ligger her. Jeg er i gang med at lave 47 vinduesrammer, hvoraf de 43 af dem de er ens, og så er der så de resterende, det er så en anden type. Og de vinduesrammer er nogle nøjagtige kopier af en ældre vinduesramme, formentlig 250 år gammel. Og det gode ved, at det er nøjagtige kopier af sådan en vinduesramme, det er, at de er samlet på gæring i hjørnerne. Det vil sige, som nu den her, hvis jeg lige lægger den lidt fra hinanden, så kan man se, at der er simpelthen et gæringssnit i profilen. Og det betyder, at man slipper for kontrakæle. Det kunne man også godt gøre på mere moderne vinduer, men nu kan jeg jo sige, at det er en nøjagtig kopi. Og når man ikke skal kontrakæle, så betyder det, at man kan lave det enten i hånden eller med hobbyværktøj. Og jeg er så i gang med hobbyværktøjet. Jeg bruger maskiner til alt det, jeg overhovedet kan komme til at bruge maskiner til. Men der er også ting, som jeg er nødt til at lave i hånden. Og som man nu kan se her, så har jeg fået lavet top- og bundstykker med tapper. Og de tapper, de er blevet skåret på båndsav. Profilerne er blevet fræst med en overfræser. Og nu er jeg så i gang med at lave de små skrå snit her i de her stykker. Og lige sådan med lodstykkerne, hvor slisserne de er blevet skåret på båndsaven. Nu er jeg så ved at lave de 45 graders snit, der skal være her, og få skåret profilen fra på det lille stykke, og lave nogle hakker til sprosser. Jeg har boret 2 huller, men der skal så stemmes ud, for at der er plads til sprossen. Og så har jeg lavet sprosser til den store guldmedalje, også med profiler, der er fræst. De skal lige bearbejdes lidt. Og så skal der selvfølgelig, ligesom i den spros, man kan se her, så skal der jo skæres sådan, at det får et hak, der passer ind i det hak, jeg har lavet herovre. Og en tap, så den passer ind i sidestykket. Og alle de her små bearbejdninger, der så skal være i enderne, og lige sådan med det 45 graders hak her og det hak der, det er jo nogle ting, som jeg kommer til at gøre sådan mere eller mindre i hånden. Fordi jeg har ikke et værktøj, der kan bruges til sådan noget. Og det var egentlig derfor, jeg lavede den her video. Fordi jeg vil gerne lige vise, hvad jeg har fundet på. Den her Himstra Gems, jeg har lavet her, den er beregnet til at lave. Jeg kan prøve at tage et eksempel her. Først og fremmest så er den lavet med en lille klods herude i enden, i begge ender, så man kan sætte et sidestykke ind. Det er den lagt rigtig på plads. Få sat et sidestykke ind i det her fikstur. Og så kan jeg bruge min multiskær til at skære ned her, og jeg kan skære ind vandret. Der kan jeg grovskære det. Og så bruger jeg selvfølgelig mit stemjern til at skære det helt fint til. Og på samme måde kan jeg skære hakkerne til sprosserne. Og der bliver selvfølgelig noget efterbearbejdning. Men det er mere ideen i, at jeg har lavet et fikstur, som gør, at jeg kan få gjort den her proces noget mere effektiv. Ideen er så, at fiksturet bliver sat på her, så jeg ligesom kan spænde den fast med nogle skruetvinger. Og så kan jeg arbejde ud fra det. Ligesådan har jeg prøvet at lave et fikstur, der kan bruges til at lave de operationer, der skal laves på sprosserne. Den er ikke helt færdig endnu, men den skal lige trimmes til. Men tanken er, at så kan man stikke en spros ind, når altså vel at mærke hakket her er skåret. Så kan man stikke en spros ind, og så kan man lave snittet her. Og så på den måde få fremstillet de hen ved 100 sprosser, der skal laves. Fordi det, man skal tænke på, det er, at jeg startede ud med at lave 2 vinduer. Det vil sige 4 vinduesrammer.
Og dem kunne jeg lave 100% i hånden. Det var bare at stå og skære dem på en gæringssav og stemme dem ud. Men nu er jeg lige pludselig ude i, at det er 100 sidestykker, 100 top- og bundstykker, 100 sprosser. Så jeg bliver nødt til at tænke i nogle fiksturer. Så det her, det var egentlig mere bare lige for at give sådan en lille intro til de fiksturer. Og så vil jeg gerne lige prøve at vise, hvordan jeg arbejder med dem. Og så vil der nok blive bygget mere på den her video senere hen. Fordi som I kan se, så er jeg et stykke væk fra at få samlet rammerne. Men jeg vil prøve at zoome lidt mere ind på mine hænder, så I kan følge med i, hvad der bliver lavet. Så har jeg taget et sidestykke, som lige skal have skåret snittene og hakkerne. Og jeg sætter fiksuret på. Og det er jo lavet sådan, at det passer lidt stramt. Så det skal lige rettes til, så det sidder ordentligt. Så. Så er det grovskåret, og jeg prøver på at undgå at skære ned i selve fiksturet, så derfor er jeg nødt til at bearbejde det med stemmejern bagefter. Det er så et stykke, og jeg har 20 liggende og 80 mere at få lavet. Nu har vi lige set, hvordan man laver det skrå hak og det flade stykke på sidestykket. Men nu handler det så om det lille skrå hak på bund- og topstykkerne. Der har jeg også lavet et fikstur, og ligesom det andet fikstur, så er det her lavet sådan, at det kan skydes ud og ind. Og det er jo fordi, jeg skal lave 2 størrelser af vinduesrammer. Og det her, det er de små bundstykker og topstykker. Og så har jeg nogle lidt færre, som jeg skal lave, der er noget større. Men det er så lavet sådan, at man igen kan skubbe topstykket ind. Og så kan man
skærer lodret ned, skærer det lille trekant væk og ret det til med stemmejernet. Det var det. Og dem er der så også små 100 af. Så det er bare med at komme i gang. Ja, så er det jo sprosserne, der står for tur. Og jeg har lavet sådan en lille fikstur, fordi jeg skal have skåret lidt i dem. De har jo fået lavet sådan et lille hak. Det har jeg lavet over på min båndsav. Nu skal de have lavet sådan et V-hak. Og det skal jo selvfølgelig sidde i den rigtige afstand i forhold til den udvendige side af sprossen. Og derfor har jeg lavet det her lille fikstur, sådan at jeg kan skære V-hakket. Jeg ved godt, at jeg kommer til at lave noget tilpasning senere hen, når jeg skal til at samle det hele. Men i hvert fald så får jeg det skåret sådan, at jeg er inden for måske 1 millimeter fra det endelige mål. Og måden jeg har lavet fiksturet på, det er, jeg har lavet sådan 2 lister, hvor sprosserne de kan ligge ret stabilt i de her lister, i sådan et par hak. Og så har jeg lavet sådan nogle, nærmest en dinosaurus hale, fordi så har jeg ligesom formen på et hak. Og så har jeg lavet de her 2 små spidser her, det er sådan ligesom nogle styretappe, så når jeg lægger dem ned, så kan jeg lige få dem til at passe ind i hakkerne her, og så ved jeg, at den ligger det rigtige sted. Og så får det lige et par store, ikke noget stramt, bare sådan det er fastholdt. Og det er jo simpelthen fordi, når jeg skal lave de her 47 vinduesrammer, så skal jeg jo op på, ja faktisk lidt over 100 sprosser. Der er rigtig mange af dem, der er ens, næsten 100 der er ens, og så er der nogle varianter af forskellige størrelser. Og når man skal lave så mange, der er ens, så er det rigtig, rigtig træls at stå og skulle måle op på hver enkelt af dem. Og derfor er det her vinduesprojekt her, det er faktisk gået rigtig meget ud på, at jeg har prøvet at udtænke små værktøjer, små forme, små fiksturer, som kunne gøre, at jeg kunne måle en af sprosserne op, eller en af rammestykkerne op, og så bagefter sådan set bare har kunne kopiere, fordi ellers så ville det jo tage nærmest for evigt. Nu er det her vinduesprojekt, hvor jeg har lavet alle stumperne til rammerne, det er stået på lige siden midten af januar, og nu er vi midt i marts, så der er gået noget, der ligner 8 weekender på at lave de her stumper her. Og så er det sådan i ugen imellem, der har jeg gået og tænkt på, hvordan kan jeg nu lave et stykke værktøj, der gør det mere smart at lave den næste lille delproces. Nu er de spændt fast, og så er jeg klar til at skære, og der bruger jeg jo igen den her multimaskine.
Så er der lige en lille bitte smule bare grov tilpasning. Men ellers alt fin tilpasning, det vil komme til at ske, når jeg skal samle vinduerne. Som det nok kan ses her, altså nu har jeg så lavet 20 sprosser, men jeg har stadigvæk godt og vel 80 tilbage. Og hvis ikke jeg laver det på en eller anden måde, hvor jeg gør det lidt mere effektivt, så bliver jeg aldrig færdig med det. Så derfor har jeg prioriteret at bruge lidt tid på at lave de her små skabeloner. Og så laver jeg så meget med maskinen, som jeg kan. Men den sidste tilpasning, når vinduet skal samles, det foregår i hånden. Så er jeg kommet så vidt som til, at alle stumper er blevet tilpasset. Ja, det vil sige, at de er blevet tilpasset på overmål, meget af det, sådan at jeg kan lave en fin tilpasning nu her til allersidst, lige inden jeg samler vinduesrammerne. Og den opgave, jeg er i gang med nu, det er, at jeg tager 2 sidestykker. Jeg tager en top og en bund og 2 sprosser. Og så skulle de gerne samles til en vinduesramme. Og jeg starter med at få prøvesamlet sidestykkerne og top- og bundstykke. Det har jeg gjort her. Og lige for at tilpasse, hvis der er en tab, der er lidt for tyk, eller et eller andet, der er i vejen. Men det har jeg gjort her. Så pudser jeg profilerne, fordi de er noget bøvlet at pudse, når engang vinduesrammen er samlet. Så jeg kan lige så godt få den pudset nu, inden at jeg får det samlet. Og det jeg så gerne vil vise nu, det er, at som man kan se her, så borede jeg jo sådan set bare 2 huller, dengang hvor rammerne de stadigvæk var, eller rammestykkerne stadigvæk var sådan helt rå. Der borede jeg 2 huller der, hvor sprosserne skulle være. Det er der, hvor der skal stemmes en tab. Og grunden til, at jeg borede 2 huller, det er, at det er skidesvært at stemme et 20 cm dybt hul ned i et stykke træ på den måde. Men hvis der er nogle huller i forvejen, så er det meget lettere at lige rette hullet til. Så det var egentlig bare for at spare tid på nuværende tidspunkt. Samtidig ved jeg også godt, at det hak, jeg har lavet her, er måske nok lige lidt for smalt til sprossen. Og jeg ved også, da jeg lavede de hakker her, der gjorde jeg det også en lille bit smule på overmål, sådan at der er noget at rette til af. Og det er simpelthen fordi, det er så svært at lave det her 100% præcist, når man bare laver sådan en serieproduktion, som jeg har gjort. Og eftersom jeg har lavet små 100 sidestykker og små 100 top- og bundstykker og små 100 sprosser, jamen så har det været en serieproduktion. Og det er egentlig det, jeg også prøver at vise med den her video, at når jeg skal serieproducere, så er jeg nødt til at gøre det effektivt, fordi ellers bliver man aldrig færdig. Men jeg vil gerne vise, hvordan jeg tilpasser sprosserne. Og det jeg egentlig starter med at gøre, det er, at jeg lægger et rammestykke ned. Jeg tager lige og får nummereret stykkerne. Det er en meget god idé. Et og 2. Den der 2, og vi kalder den der 1. Nu skal jeg så lige passe rigtig meget på, fordi de 2 sidestykker her, sådan her, så den her, den kunne vi kalde 3. Og det er simpelthen for, at hvis jeg nu får stemt de her huller, de bliver jo en lille bitte smule forskellige, de her huller. Hvis jeg får dem stemt på en måde, så nu har jeg så øvet mig på at skrive det her på hovedet. Hvis man får vendt det på en måde sådan, at man får stemt tapperne de forkerte steder, nu bliver de jo en lille bitte smule forskellige alle tapperne, så er det altså med at holde styr på det. Nu har jeg lavet et nummersystem, og så er det til at holde styr på. Se, forkanten på rammen og forkanten på sprossen, det er jo sådan set det, jeg har styr efter. Fordi med den her profil,
og det er lidt specielt for den her profil her. Der er en lille recess her, men her er der faktisk bare en runding. Så selve sprossen er ikke lige så tyk som selve rammestykket. Men under normale omstændigheder, de fleste normale profiler, der er sprossen jo samme tykkelse som rammestykket. Men her der ved jeg, at det eneste sted, jeg kan styre efter, det er forkanten af sprossen og forkanten af rammestykket. Derfor lægger jeg dem ned på pladen sådan her. Og så lægger jeg tappen ind i en hak her. Og så kan jeg lige markere, hvor bagkanten af tappen skal stemmes. Og jeg kan også lige lægge tappen til på den her måde. Og så kan jeg markere, hvor sidestykker eller siden af tappen skal rettes til. Eller til siden af taphullet. Sådan der. Og så kan jeg gøre det samme med den anden. Det er igen for at være mere effektiv, at jeg markerer dem begge to på samme tid. Noget af det, som jeg har skulle tænke over i det her projekt, og det lyder lidt åndssvagt, men så noget som, hvor tit man lægger blyanten fra sig, eller hvor tit man tager værktøjet op i hånden, starter det, og så bliver færdig, stopper det og lægger det fra sig. Det er sådan noget, der tager lang tid, hvis man skal lave 100. Det tænker man ikke over, hvis man bare skal lave en enkelt. Og så nu har jeg fået lavet en lille markering, og så er det ellers bare at gå i gang med at stemme ud. Og der bruger jeg jo så et lille smalt stemmejern, og det er vigtigt, at det er skarpt. Og så et gammelt trick, som jeg lærte på tømrerskolen i sin tid. Hvis man skal stemme noget, hvis det kun er en lille bitte tilretning, 1 millimeter eller sådan et eller andet, så kan man godt gå direkte til stregen. Men hvis det er mere end bare sådan 1 millimeter eller 2 millimeter, så skal man lige holde sig lidt væk fra stregen af. Fordi stemmejernet har en tendens til, at når man begynder at banke, så skubber det sig. Og så er det dumt at have været lige på stregen, fordi så skubber man sig, hvad skal man sige, bag ved stregen, kan man sige, når man stemmer. Så sådan et tilfælde som her, hvor der lige er et lille stykke, og jeg ved, det er rimelig hårdt træ, for det er lige ved en knast, der stemmer jeg simpelthen lige en millimeter fra, og så retter jeg til efterfølgende. Bare et lille trick, og det kan bruges i alle situationer, hvor man skal stemme. Så bruger jeg min kropsvægt i mange situationer til at lige få trykket ned. Men der er det jo også, at man skal være påpasselig. Man skal være klar over, hvad man laver, fordi man skal jo aldrig nogensinde lave en eller anden udstemning lige hen mod sin hånd. Det har jeg jo prøvet en gang som dreng, og det lærte jeg af på den hårde måde. Så når man stemmer, skal man ligesom have styr på, hvilken retning at stemmejernet kan smutte, hvis det smutter. Og det er derfor, jeg tit bruger tommeltotten til lige sådan at få den rettet ind, og så stemmer jeg væk fra mig selv af. Så har jeg fundet ud af, det er måske også meget godt at vide, i de her tilfælde her, der er sådan en tendens til, at sprossen har den form, at den vil gerne, den er lidt skrå her på siderne. Det betyder, at når jeg skal have sprossen banket ned i hullet, så vil den gerne skubbe sig baglæns. Så derfor stemmer jeg ikke helt glat her ved bagkanten, fordi jeg vil gerne have, at den presser sprossen fremad. Men det er sådan noget, som jeg først fandt ud af, da jeg havde lavet et par prøver. Så
Så fandt jeg ud af, at det var ikke særlig snu, den måde jeg havde gjort det på i starten. Og en anden ting, der heller ikke var for snu, det var, at da jeg borede hullerne, der borede jeg kun lige ned til den dybde, som tappen skal have, så jeg er nødt til at stemme lidt dybere. I princippet så er det her jo nøjagtigt ligesom hvis man stemmer en tap ud til et taphul ud til et spær eller noget. Det er bare meget mindre. Så det jeg gør, det er, at jeg laver en hel masse hakker ned i bunden af hullet, sådan at det bliver lidt løst dernede. Og så kan jeg ligesom vippe alle de små skår, jeg har lavet, dem kan jeg ligesom vippe løs. Og så kan jeg få hullet til at blive den dybde, som det nu skal være. Og så gælder det jo om lige at få skiftet op. Sådan. Så var der lige V-hakket, som jo så også er lidt for lille. Og der gør jeg så det. I første omgang havde jeg jo gjort det fuldstændig vinkelret, kan man sige, på træet. Men nu vælger jeg simpelthen at underskære den en lille smule. Fordi det gør, at min samling bliver lidt tættere, der hvor man ser på den, ved at den er underskåret. Så jeg underskærer den her på bagsiden. Det er der ingen, der ser. Og så ser det bare en lille smule mere tæt ud i samlingen, når den er færdig. Og det er i det hele taget et godt trick, når man skal lave et eller andet, man gerne vil have til at se ud som om, at det er tæt. Så kan man underskære en lille smule. Nu skal vi lige have fat i den rigtige spross. Nummer 1. Og se, forventningen er jo, at den ikke kommer helt ned, der man skal. Fordi der skal jo lige tilrettes på det yderste her, men jeg banker den lige på plads, og så kan jeg se, hvor meget der skal tilrettes. Og der er så lige et par millimeter, der skal tilrettes. Og der kan jeg se, at det er jo godt, fordi at den er en lille bit smule skæv. Så den gaber en lille smule i den ene side, men den er helt tæt i den anden side. Så jeg tager lige først og markerer, sådan at jeg får den til at være en tæt samling. Og så kan jeg bagefter rette den til, så den får den rigtige dybde. Og der har jeg så lavet det her lille fikstur. Det var egentlig det, jeg havde tænkt, der skulle være brugt til alle sprosserne. Men jeg blev så træt, dengang jeg så, hvor mange der var. Så det blev altså... Det her fikstur blev egentlig ikke brugt i første omgang. Men nu kan den så passende blive brugt til at få rettet alle de her sprosser til. Og der har jeg lavet sådan, at den kan glide lidt frem og tilbage, så jeg kan skubbe med den. Og så er det jo egentlig bare for at have et styr til stemmejernet, så jeg får den rigtige vinkel. Så nu skulle den gerne give en tæt samling, men stadigvæk være lidt for lang. Så den gaber lige en millimeter eller halvanden. Og det markerer jeg så her. Det markerer jeg bare på øjemål. Mit øjemål har ikke været helt ringe i den her sammenhæng. Og det er umådeligt svært at gøre det her, hvor man skal måle det op. Fordi hvor er det lige, man skal måle fra. Så jeg lægger den af igen. Og så tilpasser jeg lige en lille smule mere. Så ser vi, om det her det passer.
den rammer bunden af udstemningen, så den passer hverken på den ene eller den anden side. Så skal jeg stemme hullet lidt dybere. Og det er jo sådan, som det går. Så. Nu ser vi, det går godt den her gang. Den passer bare fuldstændig. Præcis sådan, som det skulle være. Så er der bare 3 huller mere. Så fik jeg tilpasset alle stumperne. Og nu vil jeg bare lige samle rammen, sådan at jeg ved, at det er de her stumper, der hører sammen. Og så kommer den over og står i kø, sammen med de andre rammer, som er blevet tilpasset. Og ja, det er jo bare at komme i gang. Det var godt, jeg havde nummereret dem. Så. Det er jo ikke den endelige samling, men nu har jeg i hvert fald styr på de her stumper, de hører sammen. Og som man kan se, så har jeg jo arbejdet på overmål, også med tapper og slisser, fordi jeg ville ikke risikere at ende i en situation, hvor min tap var for kort. Så derfor har jeg simpelthen arbejdet med, at alle stykker var 10 mm for lange, så der skulle stikke 5 mm af tappen ud i den ene ende, og 5 mm af slissen i den ene ende. Så ja, det er den måde, som jeg får fremstillet rammerne på. En lille bitte ting, som jeg vist har glemt at sige, det er, at af alle de her stykker, jeg har liggende her, dem har jeg jo sorteret igen og igen og igen. Og jeg havde jo også lavet sådan, at der var rigeligt, så der var plads til, at der kunne være et spild. Heldigvis har jeg ikke skåret forkert eller gjort noget galt på nogle af dem. Så jeg har stadigvæk alt det spild, som jeg nu havde beregnet. Og måden jeg så har valgt, hvad der skal samles til de enkelte rammer, det er simpelthen ud fra, at jeg har vejet hvert enkelt stykke, og så har jeg sorteret dem efter vægt. Og grunden til, at jeg har gjort det, det er ud fra den tanke, at de tungeste, det er dem, der har mest harpiks, og de letteste, det er dem, der har mindst harpiks. Og nu er det ikke fordi, at det er dårligt træ, jeg har købt eller noget. Jeg tror, jeg har købt det bedste, jeg overhovedet kunne få. Så jeg tror selv, det dårligste er nok
på niveau med, hvad man vil købe i nye vinduer i dag. Men det bedste er bare bedre. Og jeg har så valgt at gøre det sådan, at de første rammer, jeg får fremstillet, det er ud af det bedste træ, og så lader jeg det så lige så graduere nedad. Fordi så ved jeg nemlig, hvad jeg har tilbage, nemlig alt det dårligste. Så jeg har simpelthen vejet stumperne, og så har jeg udvalgt det sådan, at alt hvad der er bundstykker i vinduesrammerne, det er det tungeste. Især det, der kommer på sydsiden og vestsiden, det er de allertungeste stykker. Det, der bliver bundstykker på nordsiden og østsiden, det bliver lidt lettere, og det, der bliver topstykker på sydsiden, bliver lidt lettere igen, og så videre. Så jeg har simpelthen brugt min vægt til at finde ud af, hvilken rækkefølge det skal laves i. Det har været en svær video at lave, fordi der er så mange processer. Bare det at lave sådan en tab, det indebærer altså minimum 4 processer. 5 processer faktisk. Bare det at lave profilen med det værktøj, som jeg har haft til rådighed, det er 4 processer. Så på den måde har der været rigtig mange processer, og jeg har ikke kunnet filme dem alle sammen. Jeg har taget nogle få udvalgte processer, hvor jeg sådan tænkte, her har jeg lavet et eller andet specielt, og så har jeg vist det. Og i virkeligheden så er det måske mere for at sætte tanken i gang hos jer derude, for hvordan man nu kan seriefremstille noget, hvis man skal lave rigtig mange af en eller anden slags. Og så er det jo egentlig ligegyldigt, om det er vinduer, eller det er noget andet, man skal lave rigtig meget af. Så er man nødt til at tænke i og se, om man kan lave det på en praktisk måde. Og det fede ved det her projekt, det startede midt i januar, nu er vi midt i marts, så det er sådan en 7-8 weekender, der er røgn i projektet. Men det fede ved projektet, det er, at jeg har kunne gå og tænke i løbet af ugen, hvordan skal jeg nu lige lave den næste proces på den smartest mulige måde. Og det har jeg brugt rigtig lang tid på at gøre, så i weekenderne, der har jeg arbejdet på projektet. Så nu skulle det gerne ende med at blive til vinduer, men det er egentlig ikke vinduer, jeg skal bruge i år. Det er først til næste år eller året efter, at jeg skal bruge vinduerne, så jeg har god tid. Og alt det træ, jeg har liggende til karmene, det bliver næste vinters projekt. Men jeg håber, I kunne lide videoen så vidt, som jeg kom her, for jeg kan jo ikke lave den om.